Bob Gaggen. We are back and I'm gonna whoop your ass again. Hvis du gør det, så bliver jeg sæt til nummer tosser, mand. Er du ready? Om jeg er. Du finder, at jeg er ready, mand. Gør det ikke sådan, mand. Så jeg ved, at der ikke var så meget plads at filme på, fordi det er jo løg i vejen der. Touch glove, ding ding, kom så. Kom. Der er ikke nogen af os, der har ikke. Oh, oh. What the? Skal vi lave clean chaos eller tea chaos? Så jeg tror, det skal være all around den her. Oh, all around? Okay. Det var ikke det, der var meningen, det der. Det var meningen, jeg skulle røde op og ramme. Det er derfor, jeg ikke gør noget lige nu. Okay. Du var kun derfor. Sparker dig i røven, mand. Ja. All around? All around? Men det skal være, noget, jeg skal gøre lidt sjovest, det der. Oh! Ja, hvad kan du for? Hvad kan du for? Prøv at undgå dig. Det er det, jeg kan. Kan ikke en skid, mand. Bangkok, mand. Oh! Oh, oh! Ej, for helvede, det her, det. Nå, all fucking around, mand. Så, nu får du den der. Hvad med den lige rykker, så den her? Nå, hvad ved du, hvad? Hvad ved du, hvad? Det stikker ikke på dig, jeg, så vidt det er muligt. Du kan ikke noget, hvad? Hvad? Hvad sker der? Okay, fanden sker der der? What the fuck? Seriøst, mand! Shit! Ja, vi skal have en revanche der. Jeg smitter dig, mand. Ja.